Hvor skal du nu hen, Kim? Vi sidder altså lige midt i maden. Det her er podcasten Midt i Maden, lavet af madbloggen Madhalla. Så Kim, så er vi samlet her i dag for at snakke om noget, vi har sagt før, vi ikke gad lave igen. Jo, men alle holdninger kan jo ændres. Alle holdninger kan ændres. Man kan godt mærke, at jeg er lidt træt. Ikke holdringer. Ikke holdringer. Det har været en lang dag. Det har været 2 lange dage indtil videre. Det er rigtigt. Og vi skulle lave noget pizza. Vi har sagt, at vi ikke gad, men vi fik en god chance og en hyggelig stund. Ja, og vi blev spurgt pænt. Og vi blev spurgt rigtig pænt. Der var penge indblandet. Lad os bare sige det. Det kan vi komme tilbage til senere. Skal vi ikke lige prøve at snakke om, hvad vi har fundet af øl? Fordi vi har været ude at handle lidt og er faldet over. Jeg skulle lige sige, at Mark og jeg er sammen den her weekend. Jo. Det er derfor, jeg siger, at vi er samlet her i dag. Men jeg troede, det var sådan noget religiøst til løg. Nej, det duer jeg ikke til sådan noget. Men vi har været ude at handle, Kim og jeg. Vi skulle handle ind til alt det her pizza. Og så falder vi over en øl i sådan en vinølspecialist. Og navnet på den her øl fik mig til at tænke på skuespilleren Tom Hardy. Ja. Men jeg kan jo så godt se, efter vi har researchet lidt på den her øl, at det ikke er ham. Det handler om en poet og en forfatter. Lige præcis. Thomas Hardy, som de har lavet den her øl i, hvornår var det? 1968. Ja, på hans 40 som 40-års dødsdag. Ja. Der var der et bryggeri, som hed Eldridge Pope Brewery, som har brygget den her i 1968. Den er så blevet brygget nogle gange, virker det til, og så har bryggeriet lukket ned i 1999. Så har der været noget vintage udgaver af de her øl, som har floreret. Det er sådan nogle gemte nogen. Ja, sådan nogle gemte nogen, som er dukket lidt op. Og så er der så nogle brødre, nogle Vecchiato-brødre, som ligesom tog det her til sig og begyndte at lave dem igen fra 2015. Og det, jeg kan se på den her flaske, det er en vintage 2016. Spændende, så den er jo næsten fra år 1. Ja, fra da de begyndte igen. Ja. Og så det her, det er flaske nummer 21.073. Altså, de laver også et par stykker. De laver et par stykker, men vi kunne så også se på hver flaske, den havde et nummer. Ja. Ja, der bliver jeg jo tit og ofte draget. Ja. Og så det er en lille flaske, der er ikke ret meget i. Eller, der er noget i. Og der er 33 centiliter. Ja. Så det er en dåse, typisk. Og det er sådan en lille buttet en, og så står der noget skrift på, og så står der Tom Hardys ale. Og så tænker jeg, okay, ale, det er også lang tid siden, vi bare har været på en ren ale. Ja, indtil man så læser bagpå. Ja, og så jeg, at den havde en rimelig vild alkoholprocent, og så tænkte jeg, okay, hvis det er en almindelig ale på så høj alkoholprocent, så skal den kunne noget vildt. Ja. Og så læste vi så på den, og fandt ud af, at det egentlig bare var en barley wine. Ja, lige præcis. Så vi tog den egentlig, fordi vi gerne ville save os ned i dag. En fyraftensbajer. Ja, en fyraftensbajer. Men skal vi ikke prøve at åbne den og se, hvad den kan? Den skummer sikkert helt sindssygt. Det ville jeg være rigtig ked af. Det gør den overhovedet ikke. Nej, der er intet. Men lad os da høre den. Ja. Den tog lige en snydesniffer. Ja, en snydesniffer. Nå, lad os kigge på den. Den er lidt skumløs. Den er ufiltreret. Ja. Og skumløs, ja. Jeg hældte den sådan rimelig almindeligt, synes jeg. Ja, det er sådan. Den dufter meget barley wine. Ja, det må man sige. Er du klar på en smag? Jeg er klar på en smag. Den er ikke dum. Den er god. Den er faktisk slet ikke dum. Ja. Den er sød, den er stærk,
Den lidt karamel. kompleks. Ja. Det er jeg da ikke glad for at bruge det ord. Den kan mange ting, den her. Lidt lakrids. Lidt lakrids. Den er lidt lakrids. Den er sådan en lakrids på den der måde, som... jeg ved ikke, om du har prøvet dem før. De der, man kan få i sådan en lille metalliske... Og de der italienske lakridser. Ja, den er sådan lidt hen ad det. Ja, og så elsker den der sirupagtige fornemmelse, den har. Ja. Hvad farve har den her? En lysbrun. Ja. Sådan noget støvet rav. Ja. Støvet rav. Eller sur røv. Nej. Ja. Ikke dårligt. Det er jeg allerede glad for. Ja, den er god. Hvad står der så om øllen? Jamen, der står first produced in 1968. Thomas Hardy's ale is a barley wine produced just once yearly with annual vintages in limited quantities. Some specimen of this rare bottled conditioned classic have been kept for at least 25 years, maturing in flavor like fine wine. To discover how to store and taste it at its best. Jesus Christ, man. Jeg kan slet ikke snakke lige nu. Visit thomashardy'sale.com. Ja. Den hjemmeside har vi også været inde og kigge lidt på. Vi har... shit. Skål. Vi har så ikke kigget på, hvordan man skal opbevare den. Men jeg tænker, det er som alt. Mørkt, koldt, køligt. Ja. Og den her, der var fra 2016, virker det til. Der er ikke rigtig nogen udløbsdato på sådan noget her. Ikke når det er så højt procent. Nej, og når den bliver holdt sådan her, altså mørkt, uden direkte sollys og så videre. Jo, kraften, der er sgu en udløbsdato på. 21. november 2026. Så 10 år efter den er blevet brygget. Det er alligevel også et par dage. Ja, det må man sige. Ja. Det er også bare for at skrive noget på. Ja, det er det da. Men jeg elsker barley wine. ja, det smager fandme godt. Der er virkelig meget smag i. Ja, det er det der, jeg nu siger kompleksitet. Ja. At man ved ikke rigtigt, om man er i den ene eller den anden boldgade med de her øl her. Altså, og nogen barley wine, det er bare en potpourri af smag. Ja. For nogen kan den her måske virke som en belgisk øl. I måden, du kan smage alkoholen og sødmen. Ja. Det minder mig i hvert fald lidt om sådan en belgisk, måske triple. Nok mere op i sådan noget quadruple-agtigt. Ja. Men ja, det er en god øl. Jeg er glad for, at vi fandt den. Det var... jeg gik ellers og kiggede på de der hylder. Ja, jo, der var mange forskellige ting. Der er masser af forskellige. Der er mange, der er spændende, men jeg synes, det er svært nogle gange at stå og kigge på et kæmpe udvalg. Ja. Og så blive fanget af noget særligt. Men den der havde jeg faktisk ikke set før. Nej. Og det var faktisk det, der fangede mig. Jeg tror, altså, der er lidt en forskel på os to i forhold til, når vi er ude og kigge på øl. Jeg bliver mest fanget af, hvis labelen virkelig har et eller andet. Altså, pang. Den her er dødssyg at se på. Ja. Altså, det ligner nærmest et digt, der bare er blevet skrevet på. Ja. Og det er det garant. Der er et eller andet, der står på skråskrift, men jeg gider ikke læse det. Noget med flot farve og full in body. Yet brisk as a volcano. Ej, jeg er simpelthen nødt til at læse det her. Det, så sidder du og læser. Ja. Men det er fordi, de refererer til Trumpet Major, som Thomas Hardy har skrevet. Så står der, in the Trumpet Major, Hardy wrote a Dorchester's Strong Beer. Så han har skrevet om en eller anden øl, og det er så bare det, der har inspireret det her bryggeri. Okay. It was of the most beautiful color,
that the eye of an artist in beer would desire. Full in body yet brisk as a volcano. Pigment, det ved jeg ikke, hvad det betyder. Yet without a twang. Luminous as an autumn sunset. Den kan jeg godt Free være på. from streakiness of taste, but finally rather heady. Jeg kommer aldrig til at skrive. Men du kom lidt ud af din tangent. Du sagde, at du er meget pang-orienteret. Ja. Hvor... Jamen, jeg ved ikke, hvad du gør, men jeg er meget sådan... For eksempel som Amager Bryghus. Altså, der er knald på. Der er knald på farver, hele lortet på deres labels. De er spændende at se på. Ja. Det er sådan noget, jeg kigger efter. Også med Vault City og Omnipojo og... Ja, det er de blevet. Ja. De har godt nok haft nogen, der var helt low. Jo. Altså, hvor der bare var en fjer på eller sådan noget. Ikke? Ja. Altså. Men jeg er meget grafisk og har arbejdet med grafik i mange år. Så jeg kigger på sådan noget der. Jeg tror aldrig, jeg vil opdage, at det her var en øl. Nej. Hvis ikke det var, fordi den stod blandt ølene. Det er sådan noget, altså, det er sådan noget, jeg mangler, når jeg er ude at kigge. Altså, det er også det, jeg synes, der er mega fedt ved Westflaton. Ja. At der er ikke noget på. Altså, man skal... det er lidt tomrummet, jeg bliver draget af. Ja. Når jeg kigger på sådan noget. Jeg kan godt blive mættet af at kigge på alle de der fine... Altså, og jeg synes jo, Amager Bryghus for eksempel, eller Syndikatet, eller... Ja. Altså, sådan nogle, de er jo mega fede at kigge på. Ja. Det er slet ikke det, men jeg har svært ved at vælge mellem dem. Ja. Det kan jeg så også godt følge dig i. Hvor at, når jeg ser sådan et der, altså sådan en markat som det her, så bliver jeg sådan, okay, hvis man har valgt at gå den helt simple vej, så er det også et statement. Ja. Og hvad er det så, at man det er jo lidt ligesom den brunsvigerstavn, vi har lavet, som har været på fad. Der har vi jo bare skrevet BW 9% med en guldtus. Ja. Det er så simpelt, som noget overhovedet kan være. Lige præcis, og det synes jeg er mega... Altså, for mig er det den perfekte label til den. Ja, præcis. Jeg er helt enig. Men der er også... Altså, grafikeren i mig græder lidt, fordi jeg ville virkelig godt have haft lavet noget fedt. Altså, vi kunne sagtens have fortsat vores label med brunsvigerstavten, altså den der bølge, og have haft en eller anden tynde flydende i det, eller et eller andet. Helt sikkert. Det kan også være, at den kommer jo. Det kan være. Hvis vi bliver ved med at gøre det, så er vi nok også nødt til at lave en, jeg vil næsten sige en halvliters flaske. Ja, der giver det også mere mening at have mere grafik på. Præcis. Så. Men ja, det kan vi snakke mere om på et andet tidspunkt. God øl. Vi skal rate den. Den er på 11,7%. Jeg skal lige have en tår igen. Vi tager lige en rate test. Ej, den er virkelig nuanceret, den her. På 3. Ja, lad os prøve. 1, 2, 3, 10. 10,5. Rimelig enig, synes jeg. Ja, vi er tæt på hinanden. Ja. Ej, jeg synes, den er skidegod. Ja. Det er den tækker alle min barley wine kort af. Ja, 100. Jeg synes, den er lige sprittet nok. Ja. Det kan jeg kun være enig med dig i. Og det er det, der gør, at den ikke får 11,7. Ja, og jeg ved ikke, hvad fanden er der i, fordi... hvad står der her? Vand, barleymalt, rørsukker, humle, gær. Der er et eller andet, nu ved jeg ikke, om du kan se det, men da jeg hældte min op, og synes jeg, der ligesom var sådan en hinde, ligesom sådan en fedtlag, ligesom vi har haft på brunsvigeren. Og jeg ved ikke, om det er det, der har ødelagt, at der ikke er noget skum. Ja, men det kan også være alkohol. Det kan jeg også sagt. Altså ligesom når du drypper den der ene dråbe i noget whisky.
Ja. Så skiller det også lige på toppen. Ja, det er rigtigt nok. Det kan sagtens være det. Men ja, altså det er derfor, jeg går helt op på de 11,7. Ja. Jamen, Men 10,5. Så vi ender på 10,25, ikke? Jo. Det synes jeg er en flot karakter. Det er en rigtig flot karakter. Og det er en god øl. Ja, det er en god øl. Ja, det er en rigtig god øl. Jeg kommer til at købe den igen. Det gør vi. Men nu vi snakker gamle øl og vintage og alt sådan noget, så blev vi jo inviteret til et veteranbilstræf. Det er rigtigt. For at lave de her pizzaer. Og det har været en lidt mere, hvad kan man sige, det har været sjovere den her gang at lave pizza, end det har dengang vi lavede det til det der fastelavn. Det var meget mere low-key. Meget mere low-key. Og det var meget mere sådan noget til selv noget, så folk kom jo ikke og bestilte en pizza, som vi skulle stå klar med et ekstra antal minutter senere. Nej, lige præcis. Det her, det var sådan en... Vi producerede bare. Du stod og lavede pizzaerne, altså du stod og foldede dejen ud, smed det på, du mente, der var fedt at have som topping. Vi havde pepperoni, skinke, svampeløg. Ost. Altså, så Kim han mixede, hvad han havde lyst til. Og så holdt jeg øje med dem inde i pizzaovnen. Samtidig med, at jeg så også stod og solgte vores kogebog og vores brunsvigerstout og en krydderiblanding, vi havde lavet. Ja. Vi startede egentlig med at sælge de her ting. Vi havde sørget for at have det med, sådan så at hvis der var nogen, der virkede interesseret i det, jamen, så kunne de købe det. Og der var alligevel rimelig godt salg i det. Ja, det gik så fint. Ja, det gik rigtig fint. Men så tog vi den ene pizza efter den anden. Jeg smed det over på bordet, skar det, og ligesom skubbede det ud til folk og sagde, bare kom og tag. Og de fleste kom bare 2, og så var der nogen, der var sådan, hvad har I i ovnen nu? Ja, så de ventede det minut. Ja, så ventede det minut. De kunne se, okay, der var en skinke, den ville jeg sgu egentlig gerne have. Ja. Så stod de lige ventede på det. Jeg fik den over og skar den, og så kunne de tage, og så kunne de så tage en chili sauce på, som vi havde lavet. Ja. Eller en pesto. Eller den her krydderiblanding, som vi også solgte. Som var en blanding af salt, peber, oregano, sesamfrø og en lille smule chiliflage. Så sådan lidt en... Lidt en duka, men en discount duka. Ja. Og det var folk ret vilde med. Den var også helt perfekt til det. Ja. Altså, den gav lidt knas, og den havde noget smag, og oregano på pizza er jo bare en hitter. Ja, det er et perfect match. Ja. Altså. Og der var ret mange. Jeg havde faktisk frygtet lidt, fordi det var også den ældre generation, der ligesom har de her biler. Og det var sådan, jeg tænkte, chilisaucen, der kommer overhovedet ikke til at gå. Pestoen kan måske gå an, krydderiblandingen, jo, det er der måske nogen, der gerne vil prøve. Men der var fandme mange, der var oppe og sige, den der chilisauce, fuck, det var lækker. Ja, det samme med pestoen. Den spillede bare. Den var jo hjemmelavet. Ja, der var hjemmelavet. Der ramte jeg med rent. Jeg slumpede den bare hele vejen igennem. Og så nej, 2 bundter, basilikum, lige noget peanuts, lidt salt, olivenolie, 2 fede hvidløg, blend. Ja, det var bare bullseye ved første og så blendede den, og så smed jeg parmesan i bagefter og blendede igen. Og den sad bare lige i skabet. Det var sådan en, jamen jeg behøver ikke engang gøre mere. Altså. Og du var heller ikke længere om at lave den der chili sauce. Nej, Den var sådan lidt ketchup-agtig. Det kunne jeg faktisk meget godt lide. Ja, det blev den. Det var egentlig ikke det, der var meningen. Nej. Men det er jo tilfredsstillende. Ja. Altså, da vi snakkede om den til at starte med, der havde vi tænkt, det er ligesom nede hos pizzeriet, ikke? Jo. Den der sådan olie med lidt tomatpuré og chiliflage og sådan noget. Ja, vi har fundet noget chili paste. Hvad hed det? Jeg kan ikke engang huske det. Det kan jeg heller ikke. Det var nede sådan en bazar. Altså. Ja. Og fandt noget spændende og snakke med ham om det var stærkt, og han sagde, det var sådan semi-stærkt, og så smagte vi på det, så den bed lidt. Den bed lidt mere end semi. Så det var meget sjovt, vi var sådan, er den stærk? Så kigger han på den. Ja, den er stærk. Og så var vi sådan, hvor stærk? Jamen, den er sådan lidt mellem. Ja. Jo. Og jeg synes nu ellers, at jeg kan spise stærk mad, men den er, jeg vil ikke have kaldt den mellem selv. Nej.
Og så efter den blev blandet op og sådan noget, så spillede den også meget bedre. Ja. Men jeg synes, det er første gang, hvor jeg tænkte, okay, det her pizzashow, det kan vi faktisk godt. Ja, vi var også hjulpet af, vi havde en ekstra ovn, så vi havde faktisk 3 ovne. Det er vi havde lånt din søsters ovn også. Ja, og det hjalp helt vanvittigt. Ja. Ja, det var fedt det der med, at vi kunne have cirka sådan 1,5 pizza i gang, hvis man kan sige det sådan. Ja. At den første kom i selvfølgelig, og den fik jeg ud, før du overhovedet havde den næste klar. Ja. Men det kom sådan løbende, at jeg havde 2 inde i 2 pizzaovne, og så når jeg trak en ud, så lagde du den næste i den, der havde været fri i et stykke tid. Ja, som var varm. Så den var varm. Og det var det, vi havde som problem, da vi lavede det der til fastelavn. At de 2 pizzaovne, vi havde, de nåede aldrig at blive varme nok igen. Fordi de mister jo noget temperatur, når der kommer en pizza ind. Og de nåede bare aldrig at blive varme nok igen. Nej, det her, det spillede jo. Dejen spillede jo. Dejen var sindssyg. Det var egentlig, nu siger jeg bare, men det var en gærdej. Ja, vi kæmpede ikke, eller vi ikke kæmpede. Vi eksperimenterede, eller brugte ikke surdej den her gang. Nej, jeg brugte ikke surdej, og det var alle de ting, der egentlig er med at få startet surdejen og få den foldet, og så skal den have noget hæv, og så skal man folde den og sådan noget. Der var meget ekstra arbejde i, samtidig med at jeg godt kunne tænke mig at få den der gærdej til at køre på pizzaen. Ja. Og den spillede bare max. Den spillede så godt. Altså, vi stod jo og æltede i et kvarter, da vi havde samlet dejen. Ja, 18 kilo. Ja, 18 kilo. Er stadig øm. Det var lidt hårdt. Fed proces. Vi pakkede det ind i, Vitarap, og lagde det på køl. Aften før. Tog det ud. Hvad var det? Et par timer før? Eller en time før? En time. Og de var hævet selvfølgelig i de der pakker, vi havde lavet. Men hold kæft, mand. I løbet af imens vi lavede pizzaer, så kunne jeg høre, at de bare udvidede sig i de der Vitarap. Jeg kunne høre sådan... De går bare i det der. Jeg tænkte, hold da op, mand. Venter på, at de ville springe. Ja, de siger bare bang lige om lidt. Men da vi så havde dem inde i ovnen, det var jo kæmpe bobler, vi fik på de der pizzaer. Ja, det var bare fedt, og så også... Ja. Vi havde lavet alt for meget dej. Ja, men sådan er det fedt med altid, synes jeg. Og så lavede vi, og så alligevel... vi har gemt 10... det er også et projekt. Vi har jo gemt 10 dejklumper i fryseren, for at se, om den dur efter frost. Ja, og det er, hvor den ligesom har gæret og har hævet. Det er, hvor den piker. Ja. Så prøver vi, om vi kan tage dem ud af fryseren og tømme dem op. Og lave dem. Ja. For hvis man kan det, så er det jo en kæmpe gevinst, hvis vi skal lave det her igen. Altså, jeg har jo hørt om folk, der gemmer pizzadej i fryseren, men jeg har aldrig set eller fået at vide... Jo, jeg har jo fået at vide, at folk de synes, det virker. Ja, jeg har ikke set resultatet. Nej. Og det har jeg bare brug for at se med mine egne øjne, før at jeg kan afskrive den. Ja, præcis. Men jeg er spændt på projektet, altså. Det vil i hvert fald revolutionere hele min pizza tænkning, hvis jeg kan have dig. Ja, fordi så kan du lave det altså en uge i forvejen. Ja. Hvis du ikke lige har tid dagen før eller et eller andet. Du kan bare have nogen liggende til den dag, hvor det... Du skal have en kummefryser, så du bare kan fylde den med pizzadej. Ja, lige præcis. Altså, så kan man tage den op om morgenen, hvor man lige tænker, jeg ved ikke lige, hvad vi skal til aften, men jeg har ikke rigtig tid til at stå og lave den lange aftensmad. Så kan vi lige smække en pizza på. Ja, den skal jo så have noget tid at tø i. Ja, hvis du tager den ud om morgenen. Nå ja, selvfølgelig. Ja, klart. Det er jo så spørgsmålet, hvor lang tid den skal tø. Det er jo en del af projektet. Ja. Det kan være nu hvad var det? 10 vi gemte? Yes. Det kan være, at vi skal tage alle 10 ud på et tidspunkt. Og så sige, jamen efter det her antal timer, så laver vi den første og ser, hvordan den reagerer. Så venter vi lige lidt mere med den næste, og den næste, og den næste. Ja, så gør det helt systematisk. Og ser, hvornår den er bedst. Ja. Det tror jeg måske er måden at gøre det på, for at finde ud af, okay, men vi skal vente. Ja, det kunne være sjovt at lave en guide 9 på det, timer, hvis det meget det der, ikke? Ja. Det kunne være ret fedt. Men altså, generelt, jeg synes, det er gået godt. Folk var virkelig tilfredse.
De spiser ikke så meget, som jeg havde håbet. Men det fylder også meget, sådan en pizzadej. Ja, så spiser de jo lige præcis så meget, som, altså, fordi det der, når kanten spiller, Ja. så spiser man også kanten. Ja, ja. Og det var jo bare et tegn på, at det var perfekt. Helt enig. Og så spiser man meget mere pizza. Ja. Og det er jo ikke en kant, som man kender den nede fra pizzeriet. Det her, det var sådan en helt fluff, puffet kant. Det var brød. Altså, det er jo et focaccia-brød, du sidder og spiser nærmest. Ja. Det er virkelig lækkert. Også den margarita, vi lavede til sidst, hvor der var en centimeter ost på. Altså. Ja, den var ulovlig. Ja. Kæft, den var fræk. Ja. Mums, mand. Men så hvad har du fået at spise? Ja. Jamen, jeg har fået pizza. Vi har også en calzone til senere, hvis det er. Ja, vi har en calzone til senere. Og vi har også noget sandwichbrød, vi har lavet. Ja. Ud af pizzadej. Ja, vi har begge to spist pizza. Det kan vi ikke løbe fra. Nej. Men jeg har et fun fact til dig, Kim. Kom med. Nu var det jo Volvo, der var med til det her. Mm. Vidste du godt, og det gør du sikkert, men vidste du godt, at Volvo betyder, jeg ruller? Ja. Yeah. Satans. Men det er sjovt. Det er sjovt, at Volvo har fundet på det navn. Jeg ved ikke, om de har fundet på det navn, men... På et eller andet tidspunkt har de nok besluttet sig for, at det er det, vi skulle hedde. Jo, men om de har fundet på det, fordi de synes, Volvo, det lyder fedt. Eller om de har fundet ud af, at det betyder det her, så det bruger vi. Ja, altså det udvalg, der skulle finde navnet, kunne være sjovt at sidde med som fluen på væggen også. Jo. Men jeg tror da helt sikkert, at der har været en rød tråd i det. Det tror jeg også. Men ja, så har vi kun én ting tilbage at sige. Smid os et follow på Instagram, TikToks, Facebooks, YouTubes, Spotify's, Apple Podcasts. Altså i flertal. Ja, vi har mange podcasts. apps. Så slutter vi lige rigtigt. Kom ind. Et lille like for jer gør en kæmpe forskel for os. Ej, du fuckede op. Ja, det gør jeg. Kraftede med Kim. Nå. Vi ses. Det gør det bedre næste gang. Ja, vi ses.